Okay. Har jeg haft en gang i dag? Har en bussemand. På fingeren? Nej, hvor lækkert. Jamen, ved du hvad, så smut lige ud og vask hænder, så får vi noget saftevand. Far? Ja. Selma siger, man kan hedde bror. Det kan man sgu da ikke. Ikke sgu. Søs kan man også hedde. Det var søster. Fælles. Ja. Så det. Nå, det var til dig her. Så underligt det. Far, hvemses tandbørste er det her? Ja, hvis tandbørste er det. Det er et godt spørgsmål. Ja. Det er en, der hedder Mia. Tandbørste. Men hvorfor har hun ikke taget den med, når hun er gået? Det er også et godt spørgsmål. Far, du smiler. Ja. Du er underlig. Ja, jeg er lidt underlig. Det er fordi, at Mia, hun er en, der gør mig meget glad. Har mor husket egentlig at smadre jer, mens jeg var derovre? Eller er det bare mig, der skal gøre det? Er det mig, der skal gøre det? Så nej.